관련 진짜. 好，你看，好，感谢。好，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 好
hold godt op, man spiller de der dueller, der er længe ikke har så hårde fuldt ikke, det er at få greb i bolden. Sådan noget der, man bakker ud. Altså, der giver du ham mulighed, fordi du spiller det helt ud til ham og giver ham sådan lidt soft fart. Der kan du vælge ind, enten at spille endnu mere vinklet, eller få farten af. Ikke? Altså, du kan ikke stå og køre dig selv fart ved, at han går flere gange samme side. Bare lige at tage frem her, så skal han lige frem. Og så øver du på næste. Ikke om, hvad du får med stivbenet. Men din mulighed, det kan du gøre også. Så omkring hans server på returspil. Vent på den. Halvdelen er nu lange. Ja. Så lad være med at gå ind på tiden. Er det mest herop? Nå, opstand. Så kommer ind i en kub.
Ja.